Ja, goddag og velkommen til min første videoblog. Det er her, vi lægger en masse videoer ind og blogge lidt om det. Jeg har fået et spørgsmål fra en masse seere, så lad os bare, eller lyttere slash seere. Så lad os bare komme i gang. Jeg har fået et spørgsmål her fra den altid glade Ninja Mormor Wallhack. Nej, Ninja Mormor hedder han bare, men han wallhacker så. Han skriver, hvorfor har du lavet en video om mig, hvor du siger, at jeg er wallhacker. Og det kan jeg så sige, det er ikke mig, der har lagt den video ind, det er en af mine venner. Og efter at tydeligvis har set den, så kan jeg altså godt indse, at det er altså wallhack. Så desværre Ninja Mormor. Så har jeg fået et spørgsmål fra Nikolaj Dahl. Og han skriver, hvilken class kører du typisk i M3? Så her jeg siger, at M3 er noget lort, og jeg har kun spillet med 2. Der kørte jeg det primært Noob 2, fordi det var jeg god til. Så har jeg fået et spørgsmål fra Julius Nikolajsen, som skriver, hej, fed blog. Først er jeg den åben, men så skriver han samtidig lidt længere nede et spørgsmål, som jeg vil læse højt nu. Hvad tænder du på? Og jeg tænder på piger. Okay. Han skriver længere nede et spørgsmål til. Og det er, hvad er dit underligste job? Og det er, jeg har ikke noget job, så det ved jeg ikke. Så spørger der Ask 5815. Har du været på Bornholm? Og ja, det har jeg. Jeg har været der selv, og så har jeg været der med skolen en hyggelig tur. Ja. Det var, vi lavede en masse sjove ting, men det regnede også, og så brækkede mange sig. Så spørger Wannabe21, om jeg ikke kan lave en Minecraft server, men det ved jeg sgu ikke, hvordan man gør. Jeg spiller egentlig ikke Minecraft, så. Og så spørger Pro Basse, om jeg vil lave en baggrund til ham, hvis jeg keder mig. Men Basse, der må jeg desværre sige nej, for jeg laver ikke baggrunden til mine følgere, fordi så vil det tage mange dage at lave alle dem. Så har jeg fået et sidste spørgsmål fra Kri. Nej, fra Emil Elman, som skriver, kan du ikke vise os din fraps indstillinger? Så siger jeg nej, for jeg ved ikke, hvad det er. Men ikke nej, vi får et sidste spørgsmål, som vi ikke kan nå ind. Fra Niels Vendelbo. Brian, kan du ikke gå på TS hurtigt, inden du går i seng? Ja. Nej, det kan jeg ikke. Men smid et eller to spørgsmål hernede, hvis du vil.